Vi er i Laos i Luang Prabang, SOS Børnebyen, hvor der er 14 af de her fine huse. Der bor i alt 107 børn her. Jeg kan slet mere ikke understrege, hvor lækkert og hvor hyggeligt og hvor rart der er. Jeg er så heldig at blive inviteret indenfor i et af husene, hvor nogle af børnene bor. Man skal huske at tage skoene af. Godt. Så var det... Can we look around? Is it okay? Der er to senge, to piger. Jeg snakkede med dem, og der var noget med noget symaskine-hobby, hvor hun har syet lidt af hvert. Så det er jo ret fint, ikke? Altså, det er virkelig godt. Vil vi gå ind i den næste her? Det er jo fint. Det er mega fint. Det er simpelthen så pænt og nydeligt, ikke? Is it always this clean? Like this, and this, and this, and this, every day? Every day? So, who lives here? Do you sleep there? Right? You, there, you, there. And nobody here. Udover den her. Prøv at komme. Køkkenet er sgu også lækkert, ikke? May I look? Very nice. Kop chai. Der er sådan virkelig sådan en stemning af, sådan, at man går sådan på den yoga retreat. Ikke? Og man skal ind og have noget stanker lige om lidt. Det føles. Det er vildt lækkert. Det her er så der, hvor de gror ting, de også selv spiser. Det er vildt fedt. Nu er vi på vej hen til der, hvor de går i skole, som ligger bogstaveligt talt lige opad. Jeg har spottet, at de har sådan en smutvej derover, som jeg synes kun, det ville være passende, hvis vi også tog. Så går man herover. Det vi ser her, det er den skole, de går på. De går også i skole med børn, som ikke bor i børnebyen, så de har mulighed for at lave venskaber med alle mulige fra samfundet. Det er vildt dejligt. En af de gode måder at komme ud af fattigdom på, det er ved at blive uddannelse, og det har de virkelig mulighed for her. Nu har vi set husene indvendige, udvendige, set haven, set skolen. Der er legeplads overalt, hvor børn hele tiden leger og griner og har det sjovt. Og jeg er med på, at de også opfører sig ekstra godt, fordi vi er her. Når vi går, så er de sikkert møgeunger, ligesom alle andre børn. Men jeg har sgu virkelig indtryk af, at de har det godt.